God aften. Mit navn er Michael Minter. Jeg arbejder som projektleder i Danmarks grønne tænketank Concito. I Concito brænder vi for at omstille det danske samfund til et klimavenligt samfund, og vi arbejder på at finde nogle løsninger på, hvordan det så kan ske. I aften vil jeg præsentere jer for ikke et, men to iceberg-mysterier. Det første iceberg-mysterium, det handler om, hvad de her to icebergs har at gøre med hinanden. Landbrug og skovrydning, det står for godt 30% af den globale drivhusgasudledning. Til sammenligning, så står transportsektoren globalt for godt 13%. 30-50% af den mad, der produceres i verden, den spises ikke. Og det betyder, at et drivhusgasudslip svarende til transportsektoren faktisk sker, fordi vi ikke spiser vores mad. Derfor har Concito arbejdet med et projekt om det skjulte madspild. Og det skjulte madspild, det er spildet, der ikke er synligt for den almindelige forbruger. Det er det spild, der sker fra landbrug til butikshylder. Hvis vi ser på mængderne af madspild i Danmark, så har vi et stort ikke-spiseligt madspild. Det er døde og kasserede dyr og kornspild i marken osv. Vi har et stort madspild i husholdningerne, som er spiseligt selvfølgelig. Og så har vi et stort skjult madspild i fødevaresektoren af gode spiselige fødevarer på godt 300.000 ton om året. Concito har haft en god dialog det sidste halve år med aktører i fødevaresektoren om, hvad der var af potentialer for at mindske det her madspild. Og der blev vi opmærksomme på det andet iceberg-mysterium, jeg skal fortælle jer om. Her har I et iceberg-salathoved, som vi kender det fra butikkerne. Det vejer normalt 400-500 gram, og det er faktisk et mysterium. For iceberg, det springer jo ikke op af marken og vejer 400-500 gram. Det kan godt veje 350 gram, det kan også veje 300 gram. Og det er en naturlig vare, og butikkerne de vil så ikke have som regel de varer, der vejer mindre end 400 gram. Hvad sker der så? Jo, hvis landmanden ikke kan afsætte sin vare, så kan han ikke få penge til at høste varen, og så sker det faktisk ofte, at han er nødt til at bøje varen ned. Lad os tage et andet eksempel. Æbler. Her har I en bunke æbler i dansk supermarked. Alle præcis samme størrelse. Til 2 kroner stykket. Men sådan ser æbler jo ikke ud i virkeligheden. Æbler kan have forskellige størrelse, og de kan til og med også have en plet. Men det er sjældent, vi ser sådan en bunke æbler i danske supermarkeder. Og problemet her, det er jo, at æblerne, de plukker ikke sig selv. Hvis pigen her skal have en rimelig løn, ja, så skal frugtavlerne også kunne tage en rimelig betaling fra butikkerne. Og hvis det skal op at køre, hvis vi skal have solgt nogle rigtige æbler i de danske butikker, så skal butikkerne nok kigge på vores tredje løsningsforslag her, som er at sælge frugt og grønt per kilo, i stedet for at sælge det på stykpris. Detailhandlens umiddelbare kommentar til det, det var, det er da alt for besværligt, og er det det her, I vil have? Det er det så ikke. På den anden side af sundet, i Malmø, hvor jeg bor, der sælger de æbler i butikkerne på den her måde. De sælger nemlig per kilo, og det er der faktisk en god pointe i. Er det besværligt? Nej. I et svensk supermarked, der er vægten integreret i kassebåndet, så forbrugerne de slipper faktisk for at stå og veje det selv. Kassedamen er så flink at gøre det for os. Og det vigtige, hvis det her skal fungere, hvis vi skal til at købe nogle mere naturlige madvarer, det er selvfølgelig, at vi forbrugere vender os til, at madvarer de kan have forskellige størrelser og form, og vi skal vende os til at betale det, de koster. Og det er vigtigt, fordi vi skal bruge alle de virkemidler, vi kan, for at få reduceret vores udslip af drivhusgasser.
hvis vi skal nå ned på de her 90% af den drivhusgasudledning, vi har i dag, som er det langsigtede mål for danskerne. Og det gode er, at vi kan spise os ud af problemet. Velbekomme.